med? Jamen, jeg skal jo bare løbe. Ja, løb alt det du kan. Er I klar? Det er altså mega tæt. Er vi klar? Ej, jeg skal... Jeg tager godt! Okay, så kan du... Okay, 1, 2. 1, 2. Hvor dybt er det? Det er sådan her. Du hiver... Nej, jeg tager ikke. Du gør først. Nej. Okay. Jeg er faktisk ikke ret langt. Jeg tror faktisk godt, at jeg kan løbe, og så bare hoppe. Nej, Sofie, nu går du over først. Nej, så finder jeg jo ned i det. Nej, gå nu bare. Hold nu op. Så. Ja, hold fast, ordentligt fast. Ej, jeg løber. Kom så, Nanne. Kom så, Nanne. Åh, jeg tager min stå. Nej, eller på sin skørmester. Min stakker har du den begge to sådan. Hallo, de her de er bare mega. Den anden, den er også helt. Okay, det vil jeg gerne lige have på film her. Klar?